Ja, hej. Vi går lige ind og kigger på lidt basic programmering i Studio 5000. Nu har vi jo fået den konfigureret, som den skal, for at PLC'en kan vise sig med den rigtige konfiguration. Og den er i run lige i øjeblikket, så når vi skal til at programmere, så tager vi den lige i offline. Så går vi af PLC'en, så nu går vi ind og laver en programmering. Det hele det foregår under main task. Det er et program, der forlods er lavet med de der tilhørende parametre, som skal bruges i PLC-programmet. Main routine, læg mærke til det et-tal, der ser der. Det er den, der foregår. Det er den, der er dirigenten i det program, der hedder main-program her. Og under parameters and local tags, det er der, vi så går ind og fortæller den, hvad for nogle tags vi vil bruge. Og vi maksimerer lige det her en gang, sådan at vi har hele billedet med. For så kan vi gå ind og sige edit tags. Og her, nu vil vi gerne lige prøve at lave en start-stop. For eksempel med noget ekstern start-stop. Så vi giver det et navn, der hedder start. Den kan hedde hvad som helst, som refererer til noget fornuftigt. Og alias for, lige så snart vi har noget med hardware at gøre, med nogle ind- og udgange, så hedder den alias for. Og det er et navn for den indgang, som vi nu gerne vil bruge. Og så skal vi ned på local 1 i indgang. Det er der, vi har vores data, og det er der, vi har alle vores ind- og udgang. Så vi vil gerne have indgang 0 til at være vores startknap. Når vi så lige siger enter eller klikker på det, så kan I se, så kommer der en bool frem her. Det vil sige, det er en datatype, der hedder bool, og det er det, man kalder et bit, og det er et enten eller, 1 eller 0. Den kan hedde så meget andet på andre sprog, flag, mærker og så videre, intern relay, og ja, der er mange forskellige måder at fortælle, at det er en 1 eller 0. Vi laver lige en stopknap her, så vi siger stop her, og den vil jeg så gerne have på den næste, og den har vi her, på indgang her, data, og den sætter vi ind på 1'eren her, sådan, og det er også en bool. Og skal vi lige lave en udgang her, den har vi der, og vi sætter lige en udgang på, og så er det jo så ned på slot 2, output, det er den vi har der, og der har vi noget data, der ligger der, og så vil vi gerne have den ud på 0. Sådan. Så er vi sådan set i gang med at kan lave en styring. Og så vi går ind i vores main routine, det er der det hele det foregår. Og der er allerede lavet en programlinje her, og heroppe under, der har vi vores forskellige on, off, eller off, og vi har udgange her, og så videre. Så lige helt basic, så skal vi have lavet en startknap her, og når vi trykker på den, så kommer der et spørgsmål frem her. Når vi klikker på den, så kan vi gå ind og fange vores tagliste. Og den har vi her. Der har vi en startknap her. Den ser vi lige enter på. Sådan. Og vi vil også godt have en udgang her, som jo så her udgang. Egentlig, hvis du kan huske på, hvad det er, at du gav den i din tagliste her, så kan du jo bare indtaste bogstaverne her. Så gætter den på, at det er nok udgang, du vil have fat i. Så der kan du bare med hotkeys gå ind og gøre de der ting. Nå, sådan en startknap, den har jo ikke selvhold. Den kan jo, den slipper vi slipper jo for en startknap igen, og den er jo fjerde retur. Så der skal vi lige have lavet sådan et karakteristisk selvhold her. Så det er sådan en helt normal konfiguration af et start, stop og selvhold.
En anden måde at gøre det her på, det er også, at nu vil vi gerne have udgangen her til at være selvhold her, så kan vi jo snuppe den her, så lige trække og slip. Og når den bliver grøn her, så har vi givet den det navn der. Så nu når vi slipper den her startknap her, ja, så bliver den hængende, fordi at vi fik jo sat den her udgang herover. Godt så. Det der så skal afbryde den igen, jamen, det er jo vores stopknap. Så vi sætter lige en stopknap ind på her. Sådan. Og den gav vi ordet stop. S-T-O-P. Stop. Sådan. Så skulle det program egentlig være lavet. Så den kan vi jo da lige få afprøvet. Og det gør vi her ved så at gå ind og sige under vores navigation her, siger download. Og det er farligt, ja. Fordi vi faktisk får fat i en PLC, som ser derude. Og hvis den var i gang med noget andet, jamen, så lukker vi jo fabrikken af. Så den kommer lige med en advarsel. Yes, og vi vil gerne tilbage i remote run, og så sige, nu er PLC'en i run, og nu har vi vores knapper her. Sådan en stopknap, nu, det kan I jo så ikke se, men nu sætter jeg så lige de her switche her. Det der, det er jo normalvis en stopknap, som er normalt lukket, normally closed. Det vil sige, at den egentlig er sat. Og det er jo det, der også betingelsen er her, at den er sat, for ellers så kan vi ikke køre vores udgang. Så siger vi start til det her, og startknappen, den slipper vi jo for igen, det vil sige, at den forsvinder her. Så har den jo sit karakteristiske selvhold her. Så har vi allerede lavet en styring her, som er ganske traditionel. Når vi så siger stop, vi går hen og trykker på stopknappen her, bum, så forsvinder den igen. Og vi fjerner jo fingeren igen, det vil sige, at den kommer tilbage, og egentlig er logisk høj. Det er de betingelser, vi skal kigge på, når vi kigger på et PLC-program. Det er betingelserne for, om de er der. Vi skal ikke tænke så meget på, om det giver en elektrisk forbindelse igennem det her netværk. Det er logiske betingelser, der skal være opfyldt. Det er den væsentlige forskel, der er til den hardware, som vi ellers måske har arbejdet med. Nu vil vi gerne lige gå en tak videre her, og så går vi offline, så kan vi lige prøve at bruge en timer, og lige prøve at finde frem til sådan en her. Så vil vi gerne udvide det her med en eller anden timer, som går hen og gør et eller andet forsinkelse på det. Og under de her, der har vi alle vores komponenter til at lægge herhen af, og dem kan vi blage i her, frem og tilbage her. Så det første her, der har vi en timer counter her, som jo så ligger her. En rigtig god idé, det er altså at gå ind og lave et tagliste her, og sige, nu vil vi gerne have defineret en timer. Så vi skriver lige en tidsfunktion her, eller hvad nu vi vil kalde den. Og herover under datatype her, der skal vi så have fat i en timer. I kan godt se, at vi har rigtig, rigtig mange datatyper her, så det kan være en god idé at indtaste de bogstaver, som der er her, så finder vi frem til, at den gætter på, at det er timer, vi vil. Yes, det vil vi gerne. Så nu har vi oprettet en timer her. Den timer, den kan vi gå ind og hente ind her på et nyt, og vi skal op og lave en ny programlinje, den har vi der. Og hvad er vi gerne vil have timeren til at gøre? Ja, vi vil nok gerne have den til at forsinke et eller andet. Så vi skal ind og have fat i, når vi har sat vores udgang her, så kan vi jo sætte en forsinkelse på, at den anden udgang, den kommer. Under favorites, eller bits, eller hvor det nu er, der har vi jo så vores normale betingelser. Så nu sætter vi en betingelse ind, at vores udgang er sat, så den hæver vi så lige herned, og så siger, jamen, så kan vi lave en tidsfunktion. Så har vi ton og tof. Ton, det er en on delay, det vil sige en forsinket tiltræk. Og den timer, som vi fik lavet derinde, den her tid,
tidsfunktion. Ja, sådan der. Så nu fandt den så den tag, som vi havde derinde. Og vi vil lige lave en forsinkelse på 1 sekund. Og det her, det er jo millisekunds opløsning. Så det vil sige, at hvis vi skriver 1000 her, så giver det jo 1 sekund. Den akkumulerede værdi kan vi jo bare gå ind og kigge på den. Det er ikke noget, vi kan gøre noget ved. Det kan vi observere på, når vi kommer så langt. Hvad skal den timer så gøre? Ja, den skal så lave en udgang 2. Godt. Så laver vi lige sådan en udgang 2 her. Motor 2, eller hvad det nu måtte være, at den er. Og vi laver den lige for en alias for her. Og den var der. Data 1. Sådan der. Så har vi lige fået oprettet en motor 2. Og nu skal vi så have fat i tidsfunktionen. Og tidsfunktionen, det er, når tiden den er gået, der skal vi op under de her betingelser igen her. Når tiden den er gået, så er der en done. Og den skal vi have fat i her under den der tidsfunktion, der kan vi se, der her ligger herlighederne her, hvad det er, vi kan med sådan en timer her. Der har vi noget preset, akkumulering og enabled og så videre, så videre. Det er et done-signal, vi skal have fat i. Når tiden er gået, så er den done, og det vil sige, så bliver den her funktion høj. Og hvad vil vi så gerne have den til at gøre? Vi sætter lige en udgang her, den var der, og så vil vi gerne have sat udgang 2. Man kan se, nu er der jo flere udgang her, så der er både udgang og udgang 2, så vi tager lige og kigger på, hvor mange muligheder der er jo. Sådan der. Se, nu forsvandt de der e'er, der var herovre. Lige snart vi har noget inde, læg lige mærke til det, når vi har noget inde, som den ikke kan definere, så er der nogle e'er herovre. Og det vil sige, at der er fejl i syntaksen. Den kan ikke forstå, hvad det er, du vil. Så der skal du sørge for, at de her e'er, de er væk. Så det kommer det der. Se, nu forstår den syntaksen, og det vil sige, at den burde kunne fungere. Og så går vi hen og laver en download igen. Og siger download. Og den tjekker lige en gang. Når den downloader, så downloader den først, så tjekker den en ekstra gang, for at se, er det nu også det rigtige, der er kommet over. Så derfor kører den sådan ligesom processen igennem 2 gange. Sådan. Og så tager vi lige og vipper startknappen her. Så der går lige tid. Sådan der, så gik der et sekund, så bliver den sat. Og vi fjerner vores signal igen. Og så kan vi se, timeren den bliver reset. Lige så snart vi fjerner den her signal der, så bliver den reset. Sådan der, og så prøver vi lige i gang med. Sådan. Se, der gik et sekund, så starter motor 2, eller hvad nu det måtte være. Sådan. Så det fungerer her. Vi kan lige tage på de analoge signal, som er, skal vi lige sige, at det her med de timer der, fordi der er jo mange sjove timer her. Når man står på komponenten her, og så trykker F1, så får man en hjælpfunktion af, og den kan vi lige prøve at maksimere her. Der er en hjælp, der fortæller lige, hvordan er det sådan en timer, den fungerer. Hvad var de andre ting, de kunne? Enable-signal, hvornår er det kommer ind? Hvad er det der timing bit? Hvad er nu lige den gør? Hvornår er den høj? Og så videre. Det kan man læse ind i sådan et funktionsskema, som der er her. Så til alle de her ting, der er der en hjælpfunktion. Og der er et indeks her, så man kan gå ind og søge på alle de her hav af funktioner, der er i den her PLC. Der er rigtig mange. Bare rolig. I får ikke brug for enten brøkdel af de her funktioner. Så. Men hjælpfunktionen er der til ligesom at blive klogere på det her. Den ligger også under hjælp. Instruction help
har vi der. Der kan vi gå ind og se på alle de her funktioner, og der